Jeg viser jer lige. Vent op, vent op. Gør. Bliver jeg glad? Peter! Ja, du bliver lidt glad. Bor på Nørrebro og kæreste. Og han har en hund. Og bor sådan meget... Nå ja, det er kæresten, der indretter, tror jeg. Peter. Nå, skal vi komme i gang og dufte lidt og finde ud af? Prøv den her. Nå. Nej, ham her, han er lidt mere smart end far. Eller også er han lidt underspillet, hvis det er damen, der styrer det derhjemme. Hvis hun styrer slagets gang. Pede, kunne du godt bruge ham her? Jamen, jeg ved det ikke. Kunne du? Det er bare lige i tvivl. Og det er en, han engang har fået i gave. Og så blev han glad, så blev han glad for den, og så er det bare den. Jeg må sige, jeg tror ikke, Peter godt kunne være her. 100%. Peter bruger Agudicino. Ja. Ui. Hvem er det? Jacob. Okay, der er nogle tatoveringer, og der er der lidt for stramme. Kone og to børn. Og de der, hvad hedder de nu, Imstolene? Imstolene. Han er ikke bange for at prøve noget nyt, ham her. Kender okay. Han er sådan en, der gerne kan lide at vise frem, at han har købt noget... Den er dejlig. Den er rigtig, rigtig dejlig. Også hvis han er art director. Den her kunne han sagt. Ja, jeg tror også 100% i den. Gud, jeg tror, det er magisk. Den er fantastisk. Den er han sådan en, som finder det, der sådan er cool lige her nu. Eller også, så kunne han også være typen, som holder fast. Han holder ikke fast. Han holder ikke fast. Jeg tror også godt, han kunne være sådan en. Han kunne godt skifte. Vi bliver altså nødt til at kigge på ham her. Prøv at se her. Kom så med ham. Tim, der er han. Tim, det er min mand. Ja. Han er 44, og han er online manager. Og han er sådan en rigtig miljøbevidst type, fordi han kører i GoMore-biler. Ah, jeg tror, det er en spild for. Jeg tror, han er ret glutenfri. Vi skal tage en beslutning. Hvad siger I? Peter Arcudicio. Ja. Jakob Yves Saint Laurent. Ja. Yes. Tim med Armani. Ja. Så er det vel det. Ja. Nå, og vi har nogle svar her. Da. Okay, jeg er ret spændt på det her. Arcudicio har... Tim og Jacob. Peter har taget i Saint Laurent. Det havde jeg ikke set. Den skulle vi måske lige have luret. Ja, det skulle vi. Så vi havde faktisk ikke nogen rigtige... Tænk, vi kan ramme så meget forkert. Hvor er det vildt, det? Ej, det er alligevel vildt, synes jeg. Flot næsten. Jamen, det var vi jo... Så kender man måske ikke altid lige, hvad det er for en type, der går med hvad.